when the truth finally dawns. It dawns in fire. Dragonborn! Vi prøver at spille Skyrim Dragonborn main theme. Og ja, yeah. Altså, jeg siger bare akkorderne, mens jeg spiller. Vi tager lige en prøve rundt. Jeg siger akkorderne højt. Okay, spil A. C, du kan D. Bare gøre et eller andet. Det er lige meget. Okay, starter de A for dig. A mol, og så C, D. Og så kommer A, C, D, D igen. Eller bare D, D. Og så kommer A, G, A, G. Diddle C, diddle D. Altså hvor der står A. Ja. Jeg lavede lige en fejl. Så det hedder A-mol. Altså A-mol igen. A-mol, og så G. Og det der, det er en D-mol. Så spiller min lillebror op. Han vil også være med. Kan han ikke spille violin eller noget samtidig? Det er der ikke en akkord i det. Han kan spille på mig. Han kan spille grundtonerne på violin. Brage. Skal vi gøre det? Okay. Aleksander? Ja. Så er det sådan her. Ja, og så A igen. Den der skal gentages. Det er bare sådan der, okay? Er det godt nok? Og så... Optag nu. Det var okay, vi skal skrue til på det der. Jeg kan også godt lave sådan noget. Gør det på den her del. Start, ikke? Jeg spiller min start.